Så her slut august er vi så i rapsmarkerne, hvor vi så har lidt fokus på især to ting. Det ene er skadedyrene, og der er blandt andet agersneglen i år blevet udråbt til den store skadegør, og det er med rette, fordi vi har haft meget fugtige forhold her i august måned. Og det gør så, at i forhold til, hvornår rapsen er etableret, at vi skal have rigtig fokus på at få bekæmpet og forsikret mod, at den ødelægger årets afgrøde. Og der er mange steder at sprede sneglekorn forebyggende, og det er en god idé. Det man skal holde for øje, det er selvfølgelig, at hvis sneglekornene de forsvinder, inden man kan se rapsen, så er det nok fordi, at de bliver ædt. Og så skal man ud med nye. Fordi selvom det regner indimellem, så synes vi, at sneglekornene de kan godt holde til en 20-30 mm, uden at de helt bliver opløst. Så de ligger egentlig og virker derude længe. Og en anden ting, der også skal være fokus på, det er selvfølgelig spildkornet. Det kommer hurtigt i de fugtige forhold, så det skal vi bekæmpe, så snart vi har muligheden for det. Det vil sige, på 1-2 bladstadiet skal vi ud allerede og bekæmpe det første spildkorn. Selvfølgelig er der forskel på, om det er etableret pløjefrit, eller det er jorden er vendt sort inden såning. Men have rigtig meget fokus på det. Rapsen har meget forskellige stadier, om den er sået starten af august, eller herhen, hvor vi er nu, efter den 20. Fordi der så skulle så nogle efterafgrøder måske indimellem. Så ved vi også, at der bliver sået raps her i slutningen af august, måske ind de første dage i september. Det lykkes også fint. Det man bare skal have fokus på, det er, at især de sent såede rapsmarker, det er dem, der skal nurses mest. Det er dem, man skal være mest ops på, at de får deres startgødning, så vi får dem hurtigere sted i forhold til de efterfølgende behandlinger, der skal tages her i efteråret omkring vækstregulering senere. En anden skadegør, som vi ikke skal glemme, det er selvfølgelig rapsjordloppen, og den ser vi fra et meget tidligt stadie af. Og der skal man også ud på kimebladstadiet og se, hvornår begynder der allerede der at være de første prikker og tegn på, at de bliver bidt af rapsjordloppen. Så er det vigtigt at være klar med noget Lamdex ud og skal behandle. Helst en aftensprøjtning, det er der, vi har størst effekt på at ramme rapsjordloppen direkte. Lige for igen at runde sneglen af, man skal huske på, med det plantetal, vi har derude, hvor vi kun har måske sået i startfasen 30-35 planter, og en agersnegl, den måske æder 5 planter i løbet af en nat, så kan det hurtigt tørne ud i den plantebestand, der er ude. Så det er rigtig vigtigt at holde fokus og med hyppige besøg i sine rapsmarker.